Ja, det er godt. Kan I sætte jer ned? Vi går i gang nu. Sæt jer. Ja. Thomas? Ja. Ida? Ja. Christian Juhl? Ja. Christian Rønne? Ja, jeg har hørt nede på batteriet, der er et hjemsøgt hus. Hvor er det henne? Det er nede ved Annas hus. Eller hvad? Jeg er ikke. Ja, der har Har du set det? Et hjemsøgt hus? Ja. Så vi prøver at tage noget ned? Hvornår? I aften. Altså, jeg skal ikke med. Det skal jeg ikke. Jeg skal heller ikke. Jeg skal heller ikke, men hvad tid, fordi... Sige 8-tiden, eller? Ja, så lang tid er vi vel heller ikke dernede. Så jo, det er fint. Hvor stor er det der? Stor. Er der ikke nogen mørkt? Jo, bare nogle lygter med. Så kan det jo sagtens, altså, der sker jo ikke noget. Det er jo mange og sådan noget. Ja. Skal vi gøre det så? Jo. Vi kan bare følge stop. Ja. Skal vi gøre det? Godt nok. Okay. Vi er sikre på, at det er noget, der er. Hvordan har I tænkt, at vi skal komme ind? Jeg prøver at finde en vej. Ja, og så du kommer ind, så åbner hoveddøren her. Mikkel? Var det ikke? Jo. Mikkel? Mikkel! Åben! Bare kom ind. Ej, hvor det lugter. Jeg har virkelig ulækker. Ja, der er spændende alle steder. Du må ikke lige vende til det. Hvor det ulækkert herinde. Ad væggen. Hvor er det? Hvad er der? Der ligger et eller andet der. Tag det op. Ja. For mange år siden boede et ægtepar på en gammel gård. På overfladen var de lykkelige, men ingen vidste, hvad der foregik indendør. Han slog og voldtog hende hver dag, og til sidst gik det så vidt, at hun hængte sig selv i laden på gården. Myten siger, at kvindens ånd stadig hjemsøger stedet, hvor det hele foregik på. Folk har set skygger, hørt lyde og hørt lyde. Nogen har undersøgt stedet og aldrig kommet tilbage igen. Ingen kan bevise, om det er sandt. Tror jeg simpelthen ikke på det her? Nej, tror jeg sgu heller ikke. Det var overtroligt da. Ja, Jeg tror heller ikke på det. Det ser godt nok creepy ud. Ja, det er det. Helt gammel. Ham spiller han der lige. Hvorfor skal det være så koldt, altså? Skidt over det hele. Er det bare koldt? Men ham der spiller, det er han godt. Ja, det vil jeg gerne. Det er koldt. Mig og Mikkel går herhen. Ja.
Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har prøvet at flygte, men han har opdaget det. Han holder øje med mig. Jeg er alene. Jeg har ingen at snakke med. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke mere. Min krop er ødelagt. Jeg føler intet. Jeg vil ønske, at jeg kunne hævne mig. Men jeg har været spærret inde så længe. Og jeg har ingen kræfter. Jeg drømmer at være et andet sted. Jeg vil ikke være her. Jeg vil væk fra det her. Ej, vi går snart til jer. Ja, jeg tror ikke, vi kan. Ej, jo bare. Ej, så. Der er nogen der. Skal vi gå hjem? Jo, jeg synes, det er så koldt. Hvad med dig? Hvad med jer? Fuck, de er der ikke! Hvor fanden er de? Aha. Hvor blev de af henne? Altså, de var der lige før. Lys og symboler. Tak. Det næste, vi skal i gang med, det er så at arbejde med de filmiske virkemidler her. Vi skal se på klipning, vi skal se på kameraføring, vi skal se på beskæring og perspektiv og lys og lyd og symboler. Bagefter så går vi i gang med... Vi bliver altså nødt til at gå over og lede efter dem. Tænk nu, hvis der er sket noget. Hvad skulle der ske? Du er døde eller sådan noget? Ja. Tænk nu, hvis der er sket noget. Right. Skal vi gå derover i aften? Hvad tid? 6-tiden eller sådan noget. Ja. Hvor er de henne? Jeg ved ikke, det gemmer på 12. Jeg tror, det ligger lige meget her så mørkt. Jeg bliver bare hernede! Fanden var det? Det lyder som om, det var det. Bare ikke sige noget med Thomas. Han er der ikke. Hvor fanden er han gået her? Emilia? I dag der skal vi repetere genstandsleddet. Det har I sikkert talt med Maria om, men vi er nødt til at have det helt på plads. Så derfor så skal jeg høre, om I ved, hvad et grundled og et udsagn skal være. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan ikke mere. Jeg føler intet. Har ingen kræfter. Væk fra det hele. Væk fra det her.